Hi guys, det her bliver en lille kort video, hvor vi tager en Murder Mystery, kun en. Bare fordi I skal lige komme og teste, og ja, den kommer vist på YouTube, den her video. Jeg håber altså, den filmer lige nu. Nå. Yeah. Jeg ved ikke helt, hvad det var, jeg blev. Jeg kan ikke tage min kniv frem, så jeg går fra, at jeg bare normalt, der skal overleve. Coin. Og det her noget. Det ser ikke for godt ud. Jeg tror, jeg har fundet det kælder. Ja, det er nok den, der jagter mig lige nu, så. Yeah. Okay. Så kører vi igen. Så løber vi. Okay, jeg sikrer mig det der igen. Oh shit. Not again. Hvorfor? Jeg kan egentlig se, hvad det er, jeg er. Jeg skulle gerne have en FPS, eller som jeg kan se. Det kan være, I kan se den. Det kan jeg ikke. Fuck, jeg tror lige, han var killeren der. Yeah. Jeg tror selv, han var killeren. Ej, det var nok. 7 coins. Ved ikke godt det. Ved ikke, hvad jeg skal bruge coins til. Måske en anden shop. Ja, det er nok en. Weapons. Okay. Ja. That's working, that's good. Jeg døde. Nå. Yeah. Jeg kommer nok til at tage noget tid, før jeg kommer ind i den næste Murder Mystery Game, så. Ja, det kan være, at det bliver en anden video. Det her bliver episode 1 for Murder Mystery 2. Jeg tror ikke, det her bliver nok ikke. Det her bliver ikke til en serie. Men ses.